Vi er i Pure Jimmy Basecamp, fordi vi skal skyde nogle lækre billeder af nogle lækre ladies. Fordi vi skal lancere vores lysebrune tegtøj, som I kan se Emily har på her. Skal jeg sige mere, eller? Hvorfor er du så ikke? Ja, goddag. Vi er inde i Basecamp lige nu for at skyde lidt lækre billeder af vores tøj, særligt vores nye farve, vores almond brown og vores pitch black sorte tights, som vi får restock af. Hvem starter? Bare nogen med nogle lysebrune, ikke? Emily, fyr. Ej, det kunne man lægge på OnlyFans, det her. Adios. Ja, adios vil være godt til bagen. What an ass! Are you seeing this, everybody? Ja, nice. Det ser sindssygt ud. De ser fucking flotte ud. Vi er gået videre til at skyde nogle billeder herude. Der falder noget sindssygt nice, lækkert lys her. Så man ser bare shredded ud. Så det skal vi udnytte, ikke? Cute! Vi er færdige med at skyde inde i Basecamp, så nu der vil vi gerne have nogle udendørs shots med en iskaffe eller et eller andet hejs for girly pop pictures. Jeg tror det er på heart. Det sagde Mathias, så. Det kan man ikke lægge på Instagram. Det her ikke. Det kommer med, fordi jeg kan fucking ikke have det med. Så nu kommer med, at hun siger alt muligt lort. Catwalk. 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 2 iced latte and 1 matcha latte. Vi har bestilt 2 iced latte og en matcha latte, som skal være vores prop. Hedder det ikke det? Prop? Ja, og Emily skal have kage, because she can, så. Vi har fundet en aesthetic building, som vi skal skyde nogle billeder foran, og så har vi fået vores props, som vi skal skyde med. Det er for at skabe sådan lidt girly pop vibe. Så vi skal have lidt sådan billeder sådan tæt på, lidt langt fra, enkeltpersoners, 2-personers, whatsoever. Få sådan lidt veninde-vibe og ja. Skål! Han bliver dyttet lige af dig. Og kigger på